til den her video. I dag så hedder det Burger King versus McDonald's. Ja. Så se, hvad det er det bedste mad. ja. Og hvorfor noget, der kan svare sig bedst at købe i forhold til priser. Hej, vi ses i næste klip. Så nu har vi været på Mac'en og Burger King og har købt de ting, vi skal sammenligne. Vi har fundet sådan et sted her, vi kan sidde. Den der med 2 til Test. sammenligne det hele. Ja, nu. Ja. Så nu, vi starter med pomfritter, så vi har Fra Burger Kings, og de ser lidt tyk ud. De er meget tykke. Så har vi dem her fra McDonald's. De er meget tynde i forhold til... Ja. Og de har lidt mere gylden Mac'ens end de andre. Så lad os taste dem. Okay, hvad vi starter med Burger King? Vi starter med Burger Kings. Meget tykke. Ja, vi starter bare lige uden noget. Det hun har allerede. De er måske lidt kolde. Det smager meget af kartofler. Ja. Jeg tror ikke, de er stegt ordentligt, dem her. De kunne have haft længere tid for tyren. Det var ikke... Det var lidt skuffende. Der er heller ikke rigtig noget salt på. Så har vi lige McDonald's. Ja. Mac'en nu. Ja. Altså, de er stadig kolde, men det er fordi, vi har cyklet med dem. Ja. Okay, der er meget mere smag i dem her. De er meget bedre. De der er bedst. Jeg synes McDonald's. Ja. Jeg synes også, Jeg tror, vi alle sammen stemmer på Mac'en her. Ja. Okay, så nu tester vi chili cheese tops. Ja. Vi har fået 4 fra Mac'en og 6 fra Burger King. Er det ikke omvendt? Ja. Starter med Mac'en nu, synes jeg. Ja. Så Vi tager bare en. A few moments later. Burger Kings cola er ikke så god. jo, Sprite'en er. Ja, Sprite'en. Men ikke Cola Zero. Skal vi smage Burger Kings? Så det gør vi bare lige. Hov. Og der er lidt mere jalapenos i end de Mac'ens. Så 3, 2, 1. Dem kan jeg faktisk bedre lide. Ja, det tror jeg faktisk også, jeg kan. De er mere cremede ost. Ja. Men de er så også varme. Ja. Ja, det er måske også det. Den der ost, den er lidt anderledes end Mac'ens. Ja. Så Jeg føler, at Mac'ens ost, den virker lidt sådan fake. Ja. Ja. Jeg vil faktisk sige Burger King for bedst. Ja. Chili cheese tops, det var Burger King. Okay, så nu tager vi chicken burgersne. Man kan virkelig se forskel på dem. Filmer jeg dem lige nu? Sådan der. Ja, sådan der. Der synes jeg faktisk Burger Kings er bedst. Burger Kings. Og den der, det er en chicken salsa uden salsa. Og så er det, hvad? En crispy chicken. En crispy chicken, ja. Salaten, den ser også mere frisk ud. Ja. Så vi vil lige skære dem ud, så vi kan smage dem. Nu har vi delt crispy chicken Burger King. Fra Burger King? Ja. Så den vil jeg lige taste nu. Og jeg synes, det er en rigtig god kylling. Ja, den er god. Jeg kan godt lide den her kylling. Nu skal vi prøve fra McDonald's. Ja. Chicken salsa. Ja. Bare uden salsa. Ja. Nu tager jeg det der. Godt snit. Det er ikke så meget crispy. Den her kylling. Jeg synes faktisk, den der fra Burger King, den har mere smag i sig end kyllingen. Jeg synes faktisk, den er bedre end den her. Den er lidt mere kedelig. Ja. Så, men jeg siger i hvert fald Burger King herfra. Det gør jeg også. Jeg tror Burger King vinder her. Så nu skal vi smage nuggetsene. Ja. Vi har sur sødsauce fra begge. Den ene kan man godt genkende måske. Det er Mac'en. Og så er der den her sur sødsauce. Og den er vegansk også. Den fra Burger King. Det er vigtigt viden. Så vi starter med Mac'ens, fordi at vi startede med den anden før. Og vi kan selv bestemme, om vi vil dyppe i saucen eller ej. Det smager godt. Ja. God klassiker. Og sødsaucen smager også virkelig godt. Den sovs er meget Den sovs er meget lys ud, og så ligner det også, at det har det. lidt mere peber på eller sådan noget. den er også vegansk. Den lugter også anderledes. Den smager mærkeligt. Ej, den er ikke god, den der sødsauce. Det er den ikke. Men de her nuggets, Der var lige et tog. de her nuggets, dem synes jeg faktisk er bedre end... Hvorfor overrasker du så meget? Jeg synes faktisk... Er de her, de er mere sådan crispy? Ja. Men de har mere også, de er også lidt mere varme. Ja, de er også lidt mere varme. Men sovsen fra McDonald's er meget bedre. Ja. Så sovsen, den vinder den fra McDonald's, og så nuggetsene vinder fra Burger King. Så nu skal vi smage cheeseburgerne, kan vi vise dem? Vi har lige skåret dem ud. Og der, vi har Jeg er nemlig helt sikker. 2 fra Burger King. Ja. Så vi starter med Burger King. Ja.
da jeg skar dem ud, der så det ud til, at der er rigtig mange pickles i dem her. Det kan man også se her. Ja, 3, 2, 1. De er mere syltet. ja. Jeg kan ikke helt vurdere, hvad jeg synes om den burger her. Det er sådan fint nok, men sådan... Altså, jeg har aldrig smagt den før, Det og jeg, overrasker mig virkelig meget, den her. Men det er fordi, jeg er at ikke så vild med den. Burger Kings bøffer, de bliver lavet på sådan en grill, så de smager mere grillet. Ja. Og det gør McDonald's ikke. Og det her er så McDonald's? Mac'en. Ja. Yes. Der er ikke så mange pickles i som Burger Kings Nej. i hvert fald. Ja, den her, den er altså bedre. Ja, den er bedre. Og det bliver jeg nødt til. Det er Mac'ens er bedre her. Ja. Så vi har en Whopper tilbage, og det var fordi, at det var med i vores deal. Ja. Så vi, ja, det var en, vi Det lige er bare skal en ekstra. smage. Der er kun en for Burger King. Der er Ja. ikke nogen, Det er sådan en junior. Ja, så det vil vi lige smage. Jamen, der er løg, tomater, salat, pickles. Ja, Whopperen er altså god. Og jeg kan godt lide Ja, Whopper. den kan jeg også godt lide. Det er nok den bedste burger. Den er bedre end cheeseburgeren i hvert fald. Mm. Ja. Okay, så... nu skal jeg ikke lige holde for kamera. Men lige om lidt, så skal vi lige se bongerne, hvordan hvad har kostet hvad. Ja. Og hvad for noget, der kan svare sig måske bedst. Altså, jeg tror i hvert fald, at vi har fundet ud af, at Burger King havde de fleste. Altså, der er noget, vi ikke helt var så vilde med inden for Burger King. Altså, vi kunne godt lide alt for Mac'en af, men Burger King tror jeg vandt. Hey, jeg afbryder lige videoen. Jeg sidder og redigerer den video, som I sidder og ser lige nu. Og jeg synes bare, at det her klip, det er så sjovt, fordi vi er alle sammen bare så skuffede, og vi er så overrasket, at Burger King faktisk smager godt. Fordi inden vi overhovedet optog videoen, så var vi sådan, at vi behøver ikke engang lave den, fordi Mac'en vinder. Men det gjorde den så ikke. Ja, det synes jeg altså bare lige var lidt sjovt, at vi ser så skuffede ud. Hej hej. Burger King vandt. Men altså, vi synes, at Mac'en... Altså, det er altid den, vi foretrækker. Fordi... Den ligger tæt på vores skole også. Ja. Og vi kan også få deals og alt det der. Hey guys, nu har vi regnet det hele sammen og sådan noget. Nu vil vi sammenligne priserne. Så se, hvorfor noget, der er dyrest af de ting, vi har købt, er det samme. Ja, så skal vi nok sige det samlet til sidst. Så på Mac'en, der koster 4 nuggets 28 kroner. Så det er godt nok dyrt. Og på Burger King, der koster de for 9 nuggets, der koster de 39 kroner. Ej, det er godt nok. Det er jo mere end halvdelen. Ja, men så kan det bedre svare sig at købe Burger King. Jamen, de var også gode. Altså, den rated vi faktisk til at være de bedste af nuggetsene der. Nå, cheeseburger på Mac'en, 15 kroner. Og på Burger King, der koster den også 15 kroner. Ja, og der vil jeg så sige, at der er det jo sådan... Jeg synes, der var mere smag i den fra Burger King. Men jeg kunne bedre lide cheeseburgeren fra Mac'en. Ja, jeg kunne bedre lide den fra Mac'en. Ja. Men deres pickles var mere crunchy. Ja, Burger King. Der var gode ting ved begge. Ja. Så chickenburgeren på Mac'en, den kostede 25 kroner. Og på Burger King, der koster den også 25 kroner. Og der kan man lige så godt sige, at Burger King, den er så meget bedre. Ja. Det er den bare. Ja. En mellempunkt frit på McDonald's kostede 28 kroner. Det er også dyrt. Og så på Burger King, der kostede 30. Nej! Nej, så vil jeg hellere bruge dem på McDonald's. Det tror jeg især hvis de ikke engang er stegt ordentligt eller Ja, de var sådan slet ikke færdige. Og vi ventede på dem i 1000 år. Ja, det tog virkelig lang tid. De var nok kun 2 sekunder nede i fuel. Ja. Ja, det var ikke så godt. Og der var kun 2 på selve restauranten. Ja, der var kun 2, der arbejdede. Medarbejdere. Nej, der var også kun 2, der var derinde, altså, der havde bestilt. Ja. Der var overhovedet ikke travlt i forhold til, hvad der var inde på Mac'en. Der var fyldt, som der normalt Som altid er. Top chili tops på Mac'en. Hvor mange stykker var det? Det var 6. Der kostede det 25 kroner. Ja. Og på Burger King, der kostede de 17 for 4 stykker. 17, altså det kan jeg sgu ikke. Det kan jeg heller ikke lige tænke til. Ja, det var det. Ja, og hvad kostede det? Det hele på Mac'en, det kostede 128. 128, og så kostede det hele fra Burger King 134. Yes. Ja, der er ikke så meget forskel. Der er ikke så meget forskel, nej. Så. Ja. Så tænker jeg, at vi er kommet til en afrunding, og jeg vil bare lige sige, at vores kommentar fra den sidste video, det gik ikke så godt, men vi ved ikke lige, hvad der skete. Vi får lige styr på det. Ja, så kan I skrive alt det, I vil, og give Helst feedback. ikke noget hate. Nej, vi tolererer ikke mobning på de sociale medier i hvert fald. Og så vil vi egentlig bare sige, at det er mange af jer, som sidder derude og ser vores video. I glemmer altså at like og abonnere. Det er ikke okay. Nej, halvdelen af jer, der sidder og ser vores video, I abonnerer simpelthen ikke.